på idrætslinje i 10'eren. Vi er tit til nogle stævner. Jeg går på musiklinjen. Vi spiller musik, og vi øver rigtig, rigtig meget sammen. Og vi lærer, hvordan man spiller med et band, og sådan, hvordan man kan fungere med de forskellige instrumenter sammen. Jeg går på erhvervslinjen. Jeg elsker lærerne. Jeg synes simpelthen, de er så sjove. Jeg går på billedkunstlinjen. Vi laver rigtig mange forskellige ting. Vi har arbejdet med lær for nylig, og er i øjeblikket i gang med at lave nogle andre former for skulpturer. Jamen det, jeg tror, jeg synes, der er det bedste ved at gå i 10'erne umiddelbart, det er, at det er meget stille og roligt, og det synes jeg fungerer rigtig godt. Jeg kan rigtig godt lide at være her, og jeg kan godt lide mine klassekammerater og lærerne. Ja, og jeg er rigtig glad for, at jeg kom i 10'erne. Tak for det.